Hej But. Tak for nomineringen, eller hvad man siger. Og hej alle andre. Jeg har prøvet forgæves at få Aude med på den her. Men han synes virkelig, at det er åndssvagt. Og han synes ikke, det er særlig sejt, det der med at nominere hinanden på Facebook til det der badeshow. Plus, at det også er rigtig åndssvagt at blive syg lige nu. Jason. Det er for dyrt at være syg! Men vi gør det for helvede. Det op. Det kunne være værre. Fy for satan. Jeg trykker ikke optag for helvede. Den er god. Og det er op.